Hej og velkommen. Hvorfor er der ikke sket så meget på min kanal? Ja, hvorfor er der ikke det? Jeg har haft utrolig meget at se til, meget arbejde. Jeg har været til NPF her for snart 14 dage siden. Hvilket var virkelig, virkelig fed oplevelse med over 4.000 deltagere og de andre YouTubere og hvad der ellers var. Og møde folk ansigt til ansigt og hygge sig med dem. Efterfølgende tog vi jo så til Midtjysk E-sport en del af os. Og var deroppe fra onsdag til i søndags. Så vi har været på farten rigtig, rigtig længe. Ingen tvivl om det. Og det har været hårdt. Det har været rigtig hårdt at være afsted så mange dage og til netparty. Så. Men en af de ting, som har taget hårdest på mig, og det er faktisk, at efter Midtjysk E-sport, jeg var godt klar over, at det ville ske det her, at det ville komme. Da jeg møder ind på mit job på mandagen og får så at vide, at firmaet det er lukket. Det vil sige, at jeg står uden arbejde. Og det er lidt nederen. Jeg står også og skal finde noget nyt at rykke i. Og det har været få en hammer i hovedet. Altså, det har været svært at forholde sig til. Jeg har sovet rigtig meget. Jeg har været bekymret og så videre. Men jeg er så besluttet for, at det skal være slut nu. Nu skal der ske noget. Så en af grunden til, at jeg også laver den video her, det er, at der skal ske noget nu. Jeg skal ud og få noget nyt arbejde, og jeg skal have mere gang i min kanal igen. Til det så vil jeg jo så sige, at tak til alle dem, som har subbet mig for nylig. Det har været rigtig, rigtig lækkert at få flere subs. Og jeg har opsluttet for, at når vi runder 500 subs, som ser ud til, at vi snart gør med den her sted, det kører på nu, jamen, så vil jeg udlove nogle karambitsknive. Hvor mange, det vil jeg ikke afsløre lige nu. Men jeg vil i hvert fald afsløre, at der vil blive lavet nogle giveaway på nogle 3D-print. Så det er sådan lidt min plan lige nu. Men indtil da, så ses vi.